fanden sker der? Jesø, så er vi i gang. Fandene. Er den poppet? Nej, den er ikke poppet endnu. Nå, det er... Fandme klar til at nakke som noobs. Den er poppet. Jeg kan blive. Jo, du er. Kæft. Rar. Okay, det lyder lidt bøsset. To drenge sidder på Skype og siger, miau til hinanden. En grim navn. Jeg kan mærke, det bliver vores bedste video. Vis dem mit healergear. Okay, nå ja, det er rigtigt, mand. Prøv at se her. Watch this. Epic healing Taler gear. dansk, mand. Hold kæft, de andre skal også lige kunne forstå det. Så de kan forstå, at du har noob gear, og du healer sygt. Okay. Retribution geared Holy Paladin equals epic healing. Jeg har shoulders, så... Yes, shoulders. Ah, he has his shoulders. Husk at poppe din trinket med like, strength. Nå ja. Jeg skal også bruge strength til det hele, mand. Ja, man, det er sygt. Altså, punkter. Warrior Shaman. Jeg går på den der lorte shaman. Hvorfor skal jeg ikke... Okay. Sådan der, han er. Jeg tror, han går på mig. Ja, det finder jeg. Jeg går bare ned og nakker den der lorte shaman. Nå, lol. Kom ned til mig. Kom ned til mig. Jeg troede ikke, jeg kendte til shamanen. Men jeg sidder fast. Jeg sidder fast, ikke? Fucking lorte shaman, man. Trinket er helt lortet. Hvad står bag? What shit? Lorte shaman. Skal jeg stunne healer? Nej, healeren for helvede. Jeg kan ikke nå hen til den fucking homo. På grund af det der... Ja. Jeg ved ikke det der to ting. Er det lige med freedom eller sådan noget? Kan du ikke lige komme ned til mig? Hold kæft, det er epic det her, mand. Du dør, mand. Kom ned til mig. Så nu af, mand. Jeg har helt under kontrol. Det har du fandme ikke. Det er godt, Christoffer. God hund. Jeg blinder den lorte. Jeg er godt. Stunner. Hvordan fanden kommer han ud af det? Du også... Det her, det er epic. Jeg går på den der warrior. Jeg gider ikke det der. Ja. Er det der healer ikke med man? Væk. En ting jeg ved, det er den her warrior, han lugter af ost. Fy for helvede. Jeg er blevet... Jeg er fuldstændig... Ja, god idé. Har du smukbomb? Ja. Vent lige. Nu! Oj. Der. Sådan der smukbomber. Nu skal han kraftedeme med døbe en lille luder med. Det er godt, Christoffer. Jeg kan mærke hans ost. Han snakker jo. Fanden er der galt med det her? Hvorfor er jeg hele tiden langsom, mand? Hele tiden langsom. Hele tiden langsom. Hård type. Er der ingen andre med inde i samtalen? Der er med i samtalen? Ja. Nej, der er ikke. Der kommer også. Det var i hvert fald. Kan du så høre bare sådan en gammel mand? Hej. Eller Paul, eller... Det er sikkert Paul, eller sådan noget. Så skal jeg ikke sige på ingen. Paul. Ja. Jeg havde en til en shout. Jeg gavtede hans hund. Hvad? Jeg gavtede hans hund. Fucking backpedaler, mand. Jeg kom lige her. Kommer. Og så må du... Tak. Nej. Fuck, kan jeg ikke. Tænker jeg heal mig? Ja, det der... Jeg er blindet den der Lord of Warrior. Ja, det var godt. Så går jeg ned til ham der. Det var også smart, når jeg skal heale. Ja, det er det. Altså, jeg er verdens smarteste. Og lige hands of sacrifice på dig. Tak.
Nej. Fucking. Jeg kan mærke min mus, og jeg det samme den der hund. Han så løber det samme. Jeg stunner. Altså, jeg kommer til at stunne den her rører. Det gør ikke noget. Det er godt. Jeg... interrupt. Der er alle de unge mennesker ude på den gade. Ja, du ved, hvad jeg mener. Combat ready, når jeg siger, dit røvhul. Nej, det var med heksen din lort. Jeg tror for mig, kende shot. Ja, man. Nej, så bliver jeg stunnet. Dyt den her folk. Det er godt det der, Christoffer, det er epic. I know. Fucking hund, man. Jeg er ude. Han har slikket din morfars toilet. Vent. Ja, man. Luksus. Det er lidt easy mode, det her. Det fandme sådan, at man healer Retribution giver mig. Ja. Det er med de nerfer. Holy Paladins. Ja, det er det. De nerfer Holy Paladin, så alle tror, de skal have Holy. Så alle tror, de skal have Holy Gear, men de skal rigtig have Retribution Gear. Han går med dig. Du vil vinder stadig. Du må godt være mine forældre. Ja, det kan man godt. Mega pinligt, Christoffer. Bare klip det væk, mand. Okay. Skal jeg hjælpe med at lave det fedt? Kom med det. Ja, nej, det er noget meget lave. Ja, nå, færdig med større. Klar til det her epic final. Nej, jeg lader være med at angribe ham. Jeg fik ham med mit throat. Nej, det Nej, gjorde det du. var da så mig. Fuck dig. Godt, jeg hivede med den der Shaman, gjorde du? shaman. Fucking scrub. Nå, Jeg hivede seriøst dobbelt så meget. seriøst. Ja, Også klart, når han er en ged. det Alle de små gede ude på det lokum. du er ikke noget, du er ikke noget uden mig. Nej, det er det. Yes, man. Jeg vil gerne have flere conquest points, så jeg kan købe mine hands. Ja. Jeg vil også snakke meget. Der. Nå, jeg brugte sgu da kings. Jeg skal bruge might. Jeg går op på mit korede dyr, fordi jeg er sej. Kæmpe stort næsehorn, der stikker op i røven på din hest. Jeg kan forestille mig, at de ikke troede på, at det var mit gear. Hvad den fanden? Jeg har en 392 item level. Equip. Seriøst? Jeg har altså 394. Jeg har 396. Har du? Ja. Fuck dig. Fuck dig. Min aura er mere end dig. Hold kæft. Ja. Det tror jeg ikke på. Jeg tror, han har en 387. Det er sgu da også mere end jeg har 396. Nej, jeg mener også 97. Så kommer vi mod... Jeg går på ham der. Jamen, der er vi. Det ved jeg ikke. Jeg prøver at gå det. Det gør alle hunters. Ja, de har lagt en traps. Jeg har på fornemmelsen, det er en Major Rogue. Det her, det kommer til at gå ud, Christoffer. Ja, det tror jeg også. Ja, Ja. det er i hvert fald en mage. Og han er jo... Jeg går på Mage. Lige hurtigt. Og mage er sammen med en rogue. Close enough. The fuck? Hold da kæft. Jeg er vanisher. Hold da kæft, mand. Nej, bare angrib. Jamen, det gør jeg også. Og så kommer jeg ind i den der protoring. Ja. Sådan der. Hvis vi klarer det her, ikke også? Ja. Så råber jeg Teletubbies. Han iceblocker som en lille lort. Sådan en lille lort. Sorry, sådan en stor lort. Nej. Ja. Og han har allerede brugt... Jeg kommer til at bruge Bobbe. Så hvis der skal noget pisse, så er vi færdige. Jeg skal tisse.
Det må du vente med. Okay, Og jeg tror også, vi klarer det her, mand. nej, Rogan har jo også smoke bomb. Pis, jeg stopper. Ja, jeg står altid tæt på dig. Der brugte den. Lol. Ja, jeg må godt lige heal mig. Nej, jeg er helt sådan det der... Nej, nu dør du. Hvem er det, du kan gøre det? Okay, selvfølgelig gør jeg ikke det. Nej! Nej. Fuck, du skal ikke dø. Jeg dør ikke, Christoffer. Pis, mand. Jeg tager dem. Du tager dem, Christoffer. Jeg tager dem. Svær, jeg tager dem. Det her, det bliver fra Christoffer perspektiv nu. Jeg står lige bagved dig. Hvad gør han? Jeg vil ikke fandme dø. Jeg kan ikke sige noget. Ja. Terrorist, mand. Det er lige noget, du kan lide. Han gør det, mand. Han gør det umuligt. Ja, det er det. Skide god, Christoffer. Det går skide godt. Nu dør jeg. Det kan jeg lige så godt sige. De er heller ikke... Deres teamnavn er også lort, så det er klart, vi tabte det. Bare klip det væk, mand. Det skal fandme være dvæve på rulleskøjter, mand. Sådan der. Allerede. Hvis det er det igen, Hvad? så lader jeg være med at bruge boble så tidligt. Ja, for helvede. Mount op på min ko med horn, fordi jeg er sej. Jeg har faktisk ikke lært at spille hul endnu. Det må da være et eller andet sejt, de kunne gøre. Kan man ikke godt bruge cleans på sig selv, når sådan noget sker? Cleanse? Nej, ikke sgu da. Det var bare... Hvad fanden er Holy Wrath, den sport of? Holy Wrath er sådan noget AOE-tis. Det er jo lidt sejt. Det er større kun Demons og Undeads. Bitch. Hvad for en? Det der Holy Turn Wrath. Evil? Turn Evil? Nej, Holy Wrath. Nå. Wrath. Holy Wrath. Alle unge mennesker. Nå, jeg skulle også se Vengeance Wrathful. Den har jeg ikke engang fået nu. Hold da kæft, mand. Den tager jeg ikke i stedet for Bobble. Så hvis vi nu tager alle tingene til på den her. Og sådan noget. Det er en mage i hvert fald. Det er lidt det samme. Nej, det er det ikke. Pro Style. Har vi ikke allerede været med det? Pro Style. Det ved jeg ikke. Jeg ved i hvert fald, hvor han er. Hvorfor kan jeg have en anden rappe? Er det ikke på grund af video? En rappende and? Ja. Jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Nej, det er dem igen. Ja, det er dem. Okay. Så er der en kvinde, der ringer til mig. Tag den, Christoffer. Nej, jeg er dum. LOL, han kidnapper mig, mens jeg lavede Shadow Step. Jeg vanisher. Fordi han lavede smoke bomb på mig. Står noget. Ja, jeg går på rogue imens. Ja, jeg står noget med. Den ikke. Fuck lort, mand. Så ligner jeg kraftet med en jøde på skiferie. Ja, det der ice. Hello, Vanish. Jøde på skiferie! Hvordan fuck kunne han se mig i stedet? 2 sekunder. Nej, mand. Kom ind. Også på grund af den lorte han. Hold nu kæft. Tak. Nej. Det er sygt det her, Christoffer. Det minder om 2 jøder på charterferie. Vi kan godt lige nå en til. Join us group, fail. Sker der? Hello. Fail hvad? Sådan der. Det er jeg gået. Jeg er gået nu. Brille. Klokken ringer 11. Hvor meget rating er vi egentlig oppe på? Du skal ikke sige det højt. Nej, men jeg kigger bare. 700 grøn langkål. 700. Ej, sgu da. Jeg er ikke engang på. 573 Ja. grøn langkål. Hallo, efter den der, så skal vi lige holde en pause, ikke? Skal vi det? Ja. Ja, okay. For der er også en, der vil med at ringe til mig, og synes, skal stoppe. Eller personen, det er ikke en kvinde.